befinder os nu her i Kristkirken i KBH. Hej, jeg er Tom. Det lyder mærkeligt, men det er så. Vi har forskellige workshops, og dem vil jeg lige om lidt præsentere, så vi tager en lille runde, så får vi se alt. Hej, jeg er Tom. Det lyder mærkeligt, men det er sådan. Bumsbalance. Hej, jeg er Tom. Så, nu er vi kommet til workshopen band. Her står vores udstyr. Der er 4 grupper. Der er bandgruppe, korgruppe, og tekst- og bønnegruppe, og drama. Og hvad de laver, de siger navnet. Hej, jeg er Tom. Nu skal vi være lidt mere stille, for vi går nu hen til koret, og det må vi ikke forstyrre, altså. Pshh. Det var da smukt, men ret funky. Jeg ved sgu godt, jeg er Tom. Men hvad betyder funky egentlig? Ja, det skal være et godt ord, det dækker det hele jo. Og jeg synes, det har været en super weekend. Fantastisk weekend. Det er 2 ord. Nå. Nå, det er altså funky. Så er vi nu gået mange trapper op, og nu er vi kommet til dramagruppen. Den er her. Vi ser lige på det. Nå, det var da ikke så dramatisk igen. Der er meget potentiale. Life precise. Så, her har vi så tekstgruppen. Det er der, hvor de skriver bønner og skriver. Ja. Nå, det var jo mere snak end skriveri, men de skrev. Og skrev. Og skrev. Og skrev. Og skrev. Og skrev. Hej, jeg er Tom. Nu skal vi spise med konferenterne her. Skål appetit! Skål! Formålet med denne weekend, det er, at I unge mennesker fra Sydslesvig mødes med unge mennesker her i København og får en hyggelig weekend og laver rockkoncert og rockgudstjeneste. Og så får I set København. Okay. Hvor mange grupper er der, og hvad laver I? Der er 3 grupper, 4 grupper. Godt. Hallo. Nå, igen.
Ja, vi er nået til slutningen af vores rundvisning. Vi har en dybest set respekt, at I har set på hele den her video og ikke er flygtet tidligere. Det var en video. Jo, mand! Det var sgu da et Frankenkor, hva'? Nej, det er top, men... Hvad betyder folkelig? Nej, Frankenkor! Nej, det er top, men... Hvad betyder... Faktisk er det funky. Jeg ved sgu godt, jeg er top, men... Men faktisk er det funky. Jeg ved sgu, jeg er top, men... Okay, hej Tom. Nå, Mark! Ja, det er, hvor de skriver bønner og skriver... Hvad betyder fuck?